Hej så alle sammen. Nu er vi på vej til længere besøget Halland i Sverige. Vi er i Skåne lige nu. Og der er rigtig dårligt lys. Er det bedre? Nej, det er det ikke. Men ja, vi har gjort hele huset rent. Vi har lige holdt en lille pause. Vi er til sag, som vi siger i min familie. Ja, vi er i hvert fald bare på vej videre. Hej så alle sammen, så vil jeg bare sige, at vi er kommet til uge 2 i Sverige. Jeg kan ikke huske, hvor vi er henne, men vi er tæt på Falkenberg. Vettingbro, et eller andet. Jeg skriver det hernede. Det vil så være den vej færd. Som I nok kan se, så har jeg fået alle mine ting, og der hænger min blå kjole. Der er net her i huset, så jeg har lagt nogle billeder ind på Instagram. Der er blandt andet det første billede, jeg har lagt ud. Det er et med en podcast, jeg så i den første uge, det her billede her. Det er ret cute. Jeg har også lagt det ind i vloggen, tror jeg. Så ja. Og jeg har fået redt min seng. Der kom en edderkop på værelset, men den har min mor taget væk, fordi hun er så sød. Og jeg hader edderkopper, de er fucking ulækre. Men ja. Det var i hvert fald det for den første dag her, og det er nok del 2 af del 1. Det giver ikke nogen mening. Det er i hvert fald del 2 af Sverige-bloggen, så vi ses bare. Hej så alle sammen. I dag så er det tid til en follow me around i Gekos Ullared. Så vi ses bare derhen. Hvorfor gør jeg altid sådan? Vi er her. Kommer der mennesker.
Jeg sidder og taler med mig selv. Taler med mig selv. Jeg kan ikke synge. Mr. Bean. I'm so weird. Hej så alle sammen. Som I nok så, så har jeg købt en ridhjem med gekkos, som jeg er utrolig glad for. Men i dag så går turen til... Hej så alle sammen. I dag er en helt ny dag. Det er onsdag. Det er onsdag i dag, og vi er snart på vej til Gekko. Og vi er snart på vej til Gekkos Ullared igen. Ja, og jeg vil bare sige... Jeg skal lige gøre mig klar. Nu er det høj igen. Nej. Og jeg vil helt klart anbefale Gekkos Ullared. Hvis man er heroppe i Sverige, sådan i nærheden af Halland, også andre steder, sådan tæt på. Fordi at de har alt. De har simpelthen alt. Og alt det er billigt. Altså, rideudstyr. Jeg gav en for en ridehjem, som selvfølgelig ikke er for eksempel en Samshield, men en efterligning. Jeg skal kigge der. Men som en efterligning, jamen så gav jeg 429 svenske kroner, som er måske, ja hvad det, det er nok omkring 300-350, tror jeg min far sagde. Så det er ikke så meget, men næsten løber. Men det er i hvert fald det, som der sker lige nu. Vi ser Dr. Fed. Et eller andet drama og sådan noget. Så men ja, det er i hvert fald det, der sker nu. Turen til Falkenberg, det bliver også hyggeligt. Vi skal ned og se på en bro og en strand og det hele simpelthen. Så jeg vil tage med mig. Jeg beklager, at der ikke lige kom sådan så meget fra i går af. Men jeg var i Gekkos Ullared, og så på vej hjem, så fik jeg en lidt dårlig besked, som jeg blev ret lys. Som jeg blev ret ked af det over, så. Men det hele er... Det er ikke sådan... Nej, det er det ikke. Men det er sådan fint nu. Sådan nogenlunde. Men ja, jeg tager i hvert fald med i løbet af dagen her. Thank you.
Hej så alle sammen. I dag så er det fredag, og i morgen så tager vi hjem til Danmark igen, efter at have været 2 uger i Sverige. Beklager, at der ikke har været filmet så meget. Der kommer en forklaring lige om lidt i næste klip, tror jeg. Så ja, men det er i hvert fald det, der sker nu. Mine forældre og min søster er taget ud for at for at gå i et naturreservat. Jeg valgte at blive hjemme, fordi jeg havde det, jeg skulle lige brug for. Men også fordi, at så tænkte jeg, så kan jeg pakke, så kan jeg gøre værelset rent, mens de er ude og gøre alt det klar. Og så kan de gøre det selv, når de ligesom kommer hjem igen. Det stormer vildt meget udenfor. Jeg ved ikke, hvor meget I kan høre. Om I kan høre sådan en lille pivlyd. Men som I nok kan se på træerne, lidt nogle gange er det lidt stille, og så andre gange, så står man helt vildt hernede. Måske. Se, nu er der stille. Også de her træer her. Og så lige pludselig, så kommer der bare et kæmpe vindstød. Og det regnede, og det lynede, og tordnede i nat, så jeg kunne overhovedet ikke sove, så jeg er også rigtig træt lige nu. Så det er ikke helt så fedt. Ja. Sammen. Jeg har lige fået noget andet tøj på, end jeg havde før. Fordi at jeg overhovedet skulle ikke lige have det andet tøj på. Så det er bare faktisk bare mit nattøj og en sweatshirt, jeg har købt herop. Og så de har bare super dejlige udlæggings tights med full grip, som I nok kan se. Og jeg har bare rundt i dem næsten hele ugen, fordi de er så dejlige at have på. Og elsker dem bare. Jeg elsker dem bare. Det er så... det var et godt køb. Nå, men jeg er i gang med at rydde det her værelse op. Som I nok kan se, jeg er i gang med at pakke sammen. Og så vil jeg gøre lidt rent herinde. Jeg kan godt se, at jeg kan gøre det så. Og min super flotte vinterredjakke. Hej sådan alle sammen. Nu er det fredag aften, faktisk snart fredag nat. Jeg tror klokken er omkring 11:30. Jeg er så smadret. Jeg er virkelig træt, men vi gjorde rent. Og vi var ude og se et marked. Jeg fik juice. Jeg elsker juice. Og så var vi inde også Max Burger. Næste klokken. Men det var i hvert fald det. Jeg er virkelig træt lige nu. Det kan jeg godt sige. Jeg var så træt, at jeg blev helt svimmel. Fuck. Ja, men i morgen. Så gælder det afrejse hjem til... Danmark igen. Hej så alle sammen. Nu er det snart tid til at tage hjem til Danmark igen. Vi er ved at pakke sammen og gøre det sidste rent. Og ja, det er bare egentlig det, vi er i gang med. Jeg har det sådan lidt...
jeg vågnede lidt med lidt kvalme. Eller det kom sådan efter lidt, da jeg vågnede. Men jeg tror, det er fordi, at jeg vågnede, og jeg var helt badet i sved. Jeg havde haft det så varmt. Så jeg havde glemt at åbne vinduet. Så ja, så er det derfor. Men nu fik jeg lavet en lille madpakke. Jeg spiste et halvt stykke brød. Så fik jeg lavet en lille madpakke, som jeg kan tage med at spise senere. Og så er der vand. Så det er i hvert fald det, der sådan går med nu. Vi kom hjem til mine forældre igen. Det var en lang rejse. Vi gjorde et pitstop ind ved Burger King, og vi så Fredensborg Slot. Jeg lægger et billede ind af det nu. Og så skulle jeg lige prøve noget tøj, som jeg havde her. Og så fandt jeg ud af, fordi jeg vejede mig også lige, jeg har tabt næsten 3 kilo. Det er, fordi jeg vejede lidt for meget. Så det er virkelig fedt. Nu mangler jeg bare sådan 10 kilo igen. Shit. Så nu skal alt det her, det skal pakkes og vaskes. Så ja, det bliver fedt. Når nu man elsker at gå rundt i sit ridetøj og sin nye ridetøj, så skal man da have det på. Ja, jeg vil bare sige, at nu har jeg fået ryddet alt op her. Det fokuserer sådan nogenlunde, der er stadigvæk lidt rodet. Jeg har fået 40 grads vasketøj, 30 grads vasketøj, lyst og nogle sko. Og jeg har pakket alt det andet sammen her og fået pakket en masse sammen her og været lidt på computeren. Og så ligger der ligger lidt behov. Det skal også vaskes, så er det lidt sko her. Ej. Men jeg tror, det var det for den her video. Jeg håber, I kunne lide vloggen, og hvis I kunne, så smid et like. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!